Anders Eger Pedersen og Jørgen Damkjær er ejerne af tømmerfirmaet Egerbyg. Oftest finder man dem på kontoret, men i dag er de taget ud for at besøge en af deres mange byggepladser. Egerbyg startede i 2007, og det startede med, at jeg købte en varevogn. Og i takt med, at der kom flere og flere arbejdsopgaver ind, og firmaet vækstede, så havde jeg brug for mere og mere styring og medarbejdere. Anders kontaktede derfor sin tidligere svend Jørgen Damkjær, og det blev starten på et tæt og lukrativt partnerskab. Jamen, fordelen ved mig og Anders, det er jo, at vi er ikke enige, og vi er forskellige, og det gør, at vi er utrolig stærke. Trods forskelligheder er de enige om, at Egerbyg skal være førende inden for bæredygtigt byggeri, prioritere social ansvarlighed og medarbejdertrivsel og levere rådgivning, der optimerer byggeprojekterne. Bæredygtighed og social ansvar er rigtig vigtigt. Det gælder om at overlevere noget til sine børn, som man kan være bekendt. Mange af de sager, vi vinder i dag, det er ikke så meget på pris, ikke fordi vi ikke er konkurrencedygtige, men mere at det er også rådgivning, vi er foretrukne vinder på, kan man sige. Det er alfa og omega at have glade medarbejdere, fordi det skaber et bedre arbejdsmiljø, og det skaber et bedre resultat for kunderne. Egerbyg har stødt øget medarbejderstaben og omsætningen siden opstarten, så de to ejere kan glæde sig over, at disse vigtige principper sagtens kan kombineres med en moderne virksomhed i vækst. Du kan kontakte Egerbyg på www.egerbyg.dk eller på telefon 38 71 70 20.